Spektrum. Da vi var på Spektrum, havde vi om mekanik og bevægelse. Vi har derfor valgt at fortælle omkring strømninger. Forsøget på Spektrum. En slipstream er, hvis et objekt bevæger sig hurtigt gennem luften, og der bagved dette bliver skabt et lavt tryk, hvor et andet objekt kan få fremdrift på grund af slipstreamen. I nederste højre billede kan I se vores forsøg. Når man puster mellem de to kegler, der hvor de er tættest, kommer der et højt tryk udenom keglerne, der forårsager dem til at støde sammen. Her kan I se et forsøg med det. Hvordan virker det? Bernoullis princip. E totalt er lig med P gange V plus en halv gange M gange F i anden. E er en konstant total energi i en given luftmasse. P er trykket, V er rumfanget, M er massen og F er farten. Denne formel viser Bernoullis princip, at hastighed og tryk har en sammenhæng. Så hvis hastigheden stiger, falder trykket og omvendt. Derfor sker det, at puster du hårdt mellem to balloner, vil de gå mod hinanden, da trykket imellem dem bliver lavere. Det vil sige, at hvis farten stiger, vil hele leddet en halv gange M gange F i anden stige. Derfor skal leddet P gange V falde tilsvarende. Men da i dette tilfælde V er en konstant, vil det kun være trykket, der falder. Dette er også noget, som vi ser i vores hverdag, uden vi tænker over det. Det kan I se i dette eksempel. Som I kan se, fulgte bladene efter bilen, da bilen kørte forbi, og dette er et eksempel på Bernoullis princip. Så hvad kan vi bruge det til? Dette princip er også det, der gør, at fly og fugle kan svæve. Luften over vingen bevæger sig hurtigere end luften under vingen, og der vil derfor være et højere tryk under vingen end over, og derved er det muligt for dem at svæve.